Jamen altså, vi overtog det her gartneri. Der var et gammelt gartneri, og det overtog vi til nytår 59. Der var 6-8 små drivhus, der lå med gavlen ud til vejen derude, og så et stort, som vi sagde, det var et lille drivhus i dag. Så var vi så heldige i løbet af et par år, så kom der en storm, som lagde en skorsten ned på tværs af de små drivhus der. Så fik vi da begyndt oprydningen og fik bygget et større herom bagved. Og det blev så til 3 større drivhus efterhånden, og de gamle de kom væk. Og i det gamle drivhus der startede vi med at lave tomater, og så gik vi over til at lave snitgrønt. Og snitgrønt, ved man hvad det er? Det hedder plumosus, men det er alt det der, man sætter imellem buketterne. Og det blev eksporteret i stor stil, og det er lavet så at sige halvdelen af gartnerierne her på Fyn. Jeg er født landmand, og kunne også sagtens få arbejde hjemme med min far, men det var, jeg skulle passe køer, og det var jeg absolut ikke interesseret i. Så havde vi min kusine, hun arbejdede ved mor, hun var i huset ved mor, og det var en frisk pige, jydepige. Hun blev gartner. Og så var jeg over at besøge hende en gang, hun var på et gartneri over ved København. Jeg synes, det var alletiders det der. Så gik jeg så i lære også, da den tid kom, og har ikke fortrudt det. Da vi nåede dertil, hvor vi synes, at nu skulle vi holde, så satte vi drivhusene til salg. Og det var der en gartner op i nærheden af Aalborg, som var interesseret i. Han kom her og så på det. Nå, jamen, det vil de godt købe. Så skulle de selv brække det ned, og de var her en hel sommer næsten. De var i hele sommerferien i hvert fald. Og de brækkede selv ned, og det var konen og en datter, de stod og vaskede glassen af efterhånden, som de kom ned, og det hele blev læsset på lastbil og kørt til Aalborg. Og jeg kan godt sige, der ligger det altså endnu. Ikke på lastbilerne, men nede. Det eneste, der er brugt, det er glasset. For det kommer jo af til en storm i det her land, og så kniver det med at få glas. Så har de benyttet lejligheden og solgt det. Og varmerørene er også brugt, og de borer vi her inde i drivhusene, de er også i brug. Men selve drivhusene, de er ikke. Vores gartneri her, der startede vi som sagt med tomater og plumosus og sådan noget. Så gik det over til, at vi lavede andre ting. Vi lavede gerberer, og vi lavede også lidt potteplanter. Sluttede med at lave brændende kærlighed, det er også en potteplante. Og det levede vi egentlig helt godt af. Så over på den anden side ved Arne Holm, han havde tomater i drivhusene. Og så havde han tulipanløg på marken. Og hvad havde han mere? Gladiolus. Vi havde også tulipanløg. Og efterhånden så, vi lurede jo sådan lidt ved hinanden alle sammen. Anders var jo skigod til at lave sitavløg og blomkål. Sitavløg, det fik vi efterhånden også alle sammen. Hans Jørgensen. Han dyrkede tulipanløg i stor stil, og han var god til det, også på den her måde. Og der har jeg da en lille historie derfra. Vi tog de her tulipanløg op, og så blev de jo sorteret, renset og sorteret. Og på et tidspunkt, så tæller vi dem op i poser, så vidt jeg husker, er 200 løg. Og de blev så sendt over til en grossist over ved Virum over ved København. Der kom en stor lastbil, og så læssede vi her poser på, sådan mand til mand, ligesom
i gamle dage, når de slog brand med en spand. Det var vældig festligt. Og så på et tidspunkt, 3 uger efter vi havde leveret løgene, så vidt jeg husker, så kom der en check på 20% af beløbet, så vidt jeg husker. Og det var jo en helt god dag. Men så 1. februar, så kom restbeløbet. Og det var en god dag. Der fortalte Hans Jørgensen, han fik også en, han var den, der havde flest, så han fik nok også, eller han fik også det største beløb. Ja, så var vi var tit sammen, vi kom meget sammen som naboer, alle vi gartnere her. Og så fortæller han så Hans Jørgensen, ja, Bavn, og Bavn, det var hans regnskabsfører. Bavn, han siger jo, at vi skal investere. Og så kan vi gå og tænke lidt over, der er nogle dag der. Men hvad gør vi så? Så lægger vi den under hopun. 14 dag. Og så ryger den lige ud i springvandet. Springvandet, det var så, hvad hedder det? Diskontokassen eller landbosparekassen? Nej, ikke landbosparekassen. Ind på Fisketorvet. Så var han over spekulationer med den. Han kunne godt lide den, og han kunne se den på tal. Så er der... Ja, så var der jo Illum herovre, ikke at få glemme. Det var jo, han havde... Ja, hvad havde han? Han havde også snitgrøn på et tidspunkt. Og han drev tulipanløg, eller lavede tulipanløg. Og så fandt han jo ud af, at det var derinde en helt god fidus at handle med det. Så begyndte han med det at køre rundt. Han lavede buketter, og så kørte han rundt med store varevogner til købmænd og andre steder. På hele Fyn til at begynde med, og det blev til Jylland også. Det var en stor forretning. Men det holdt jo så også op på et tidspunkt. Og så er det ikke blevet gartneri derovre mere. Og så har vi Lars Peter Bang Madsen. Efter Hans Jørgensen. Og ja, hvad Søren lavede han? Han lavede selleri. Der har jo ikke været nogen interesse for de små gartnerier. I det hele taget. Det skal jo være større og større. Og vi valgte så selv at lukke vores, og det var meningen, vi ville blive boende her. Men vi ville godt sælge jorden fra, og så kom der så nogen og skulle se på det. Jamen hvad så? Skulle du ikke sætte det hele til salg, for det bliver jo frygteligt at bo her den dag, de begynder at bygge på det her. Så støver det, og der er støj og så videre. Nå, det gjorde vi. En måned så var huset solgt, eller bygningerne i det hele taget. Og resten det har vi endnu. Men det lysner nu. Nu tror jeg i hvert fald selv på omkring nytår, så sker der noget med at få det solgt.